Jeg er sgu meget kildt på tæerne. Er det mere kildt? Okay. Bare tag en dyb vejrtrækning, så går det. Du kan sætte hælen ned først. Prøv at sætte hælen ned først. Det gør mig på dig. Du gider slet ikke på mig nu. Så jeg tror, du skulle tage i stedet for. Ej, det er virkelig ulækkert. Ej, det er sjovt. Ej, det er sødt, om en lille tår, der kilder. Ej, jeg er lidt flere fisk end dig, eller hvad? Zoom, eller optager du også?